Her i den her video, der vil jeg forklare om spektralklasser, HR-diagrammer, og så vil jeg bruge den her formel til at udregne størrelsen af Betelgeuse, altså en stjerne. Så her ser vi et HR-diagram. Det er dobbelt logaritmisk med overfladetemperaturen hen ad x-aksen. Og læg mærke til, at det faktisk koldere, jo længere ud af x-aksen du kommer. Og så oppe y-aksen, der er du igen logaritmisk. Og e'en, altså lige her, det svarer til solens lysstyrke. Og det svarer til 10.000 gange solens lysstyrke. Heroppe, der ser vi spektralklasserne. Spektralklasserne, det er egentlig noget med temperatur at gøre, men så også med absorptionsspektrum inden for den temperatur. Så hvis du har en stjerne på 3900 Kelvin, så vil den ligge i spektralklassen K, og så vil dens absorptionsspektrum se nogenlunde sådan her ud. Inden for hver spektralklasse er der selvfølgelig også underdelinger, så K0 til K9, hvor K0 er helt op ved 5300 Kelvin. Ja. Så der er ligesom 3 kategorier herindefra. Det er hovedserien, så har vi kæmpestjernerne heroppe, og så har vi de hvide dværge hernede. Der er neutronstjerner her, ikke? Og det er fordi, de er lidt mærkelige. De er lidt specielle. Ideen er også, at du kan se den her streg her. Det er en masse stjerner fra hovedserien, der er i gang med at blive kæmpestjerner. Yes, det her det er en relativt ny stjernehåb. Og det er fordi, at der stadig er stjerner heroppe. Ja, jeg synes ikke helt, jeg har forklaret det ordentligt, så jeg lige puttet den her sektion ind. Men ideen er, hvis det her blå symboliserer, at den stjerne dør, så når den her begynder at dræbe de her stjerner heroppe, og de langsomt uddør. Det sker ligesom hen over tiden, fordi det altid er de tungeste stjerner, altså dem oppe i højre hjørne, der dør først. Så hvis alle de her stjerner her er uddøde, så ja, selvfølgelig så vil der også være flere på den her linje. Men så vil vi ligesom vide, det her, det er en gammel stjernehåb, og det er fordi, at de her allerede er uddøde. Ja. Og så til sidst, når alle dem her er uddøde, og der egentlig næsten ikke er noget tilbage, andet end bare lige her, så er den ekstremt tæt på at være helt uddød. Så i dag, der vil jeg gerne kigge på den her Betelgeuse. Og Betelgeuse, det er faktisk en stjerne, ja, det er en kæmpe stjerne, og jeg vil gerne prøve at udregne dens radius baseret på dens overfladetemperatur og dens lysstyrke. Fordi det her HR-diagram fortæller ikke kun om det, der er jo hen af akserne. Det fortæller jo også om størrelserne. Det er også derfor, vi kategoriserer dem i kæmpe stjerner, hovedserie, hvide dværge. Så her ser vi formen, jeg vil bruge. Ja, det her det er stjernens lysstyrke over solens lysstyrke. Stjernens radius over solens radius i anden. Stjernens temperatur over solens temperatur i fjerde. Det her kan vi så rykke rundt på, hvis vi dividerer med det her led på begge sider, så får vi det her. Hvis vi så bagefter tager kvadratroden af begge sider, så får vi det her. Ja, da jeg skrev det op, så var jeg lidt dum her, men det er egentlig hele ledet her, der er i kvadratrod. Ja, og så får vi det her. Så nu vil jeg simpelthen vise eksempler. Ja, lysstyrken af Betelgeuse er 55. Det har jeg faktisk ikke rigtig tid til at forklare det her, men du kan se det her. Det her det er de data, vi bruger. Når det er, vi så udregner det, så får vi, at når det er, vi så udregner formlen fra lige før, lige der, så får vi, nu skal jeg lige, ja, så får vi det her svar. 657, ikke? Nu kan vi så gange med solmasse på begge sider, eller ikke solmasser, solradius på begge sider, så får vi, at radius af Betelgeuse er 657 solradiuser, hvilket er cirka så mange her kilometer. 45.000 kilometer.
Og det er faktisk meget tæt på det rigtige svar. Jeg tror, det rigtige svar ligger ved den 46.000.